konservativ og fellowmand med mere. Min mor, hun var kommunist, en røvrød DKP'er. De blev gift og levede lykkeligt i knap et halvt års tid. Men så kom jeg til verden, så var freden sgu forbi. Ja, så er vi kommet til Frederikshavn Kommune, og vi startede jo morgenen herude ved Bangsbo Fort, der sådan for alvor sætter i relief, at vi i dag i Europa lever i fred, sikkerhed og fordragelighed. 55 millioner mennesker var det, der blev slået ihjel under 2. verdenskrig, og der skal vi selvfølgelig gøre alt for, at det ikke sker igen. Vi er den første generation, der har formået at have fred i så lang tid i Europa. Så nu cykler jeg rundt, møder alle folk her i Frederikshavn og skal videre på cykel til Skagen, får nogle rigtig gode input om, hvor svært det er med arbejdspladser i området her, hvor meget vi skal gøre ekstra for at skabe arbejdspladser. Så det bliver igen en god dag i pedalerne. Jamen, det er jo altid godt at få nogle lokale mennesker ind. Det er jo uanset hvad. Jeg er lidt klog, lidt mere fornuftig herovre. Det er noget, der er langt væk, og der har lidt for meget indflydelse på, hvad der sker i Danmark, men omvendt så kan vi heller ikke rigtig klare os uden. Først og fremmest at få noget arbejde i gang heroppe også. Det vil jo selvfølgelig være det allervigtigste. Det er noget at se os selv. Fordi det kan jo heller ikke hjælpe alle nordjyder, de skal flytte ned i landet eller direkte til Norge, som mange gør. Det er også fint nok, men det vil også gøre, når vi har lidt heroppe i det nordjyske. Selvfølgelig er det det. Jamen, jeg vil da gerne lige høre, hvad det hele handlede om, for jeg har helt glemt, at der var et europaparlamentsvalg her til mig, fordi der har været så meget andet i fjernsynet. Jeg har altid selv været rød, som man siger, og socialdemokrat. Man har været tæt på at stikke af mange gange i det hele, kan man sige, det store billede af socialdemokratiet, kan man sige. Men han ser meget fornuftig ud og lyder meget fornuftig, og var inde på mange af de områder, som jeg selv synes er vigtige at beskæftige sig med. Altså, jeg prøver ikke så meget om københavnere mere, selvom jeg selv er københavner, og han er, kan man godt sige, flygtet herop til. Men de er meget mere nede på jorden. Der er meget mere tid til at snakke og få snakket om tingene over i København. Der går alt for hurtigt. De er sådan har hovedet under armen, hvor herunder der sidder det, hvor det skal sidde, og man kan faktisk snakke med dem på lige fod. Der er ikke nogen, der er bedre end andre. Så bliver du lidt utålmodig. Det er godt, vi skal have noget at spise. Jo, det var en mærkelig blanding, ikke kedelig, ganske vist. Min far var konservativ, min mor kommunist. Med min far tog jeg i kirke hver søndag formiddag. Han sørgede for, at jeg lærte alle salmer udenad. Jamen altså, det der, noget af det, der er vigtigst for Frederikshavn, det vil jeg da sige, det er arbejdspladser. Selvfølgelig er det det. Vi har alle muligheder. Vi har motorvejen, vi har banen, vi har færgen, og vi har lufthavn tæt på det hele. Vi burde jo kunne trække en masse arbejdspladser. Ja. Det burde kunne lade sig gøre, men hvem der bremser det, det ved jeg ikke. Er det EU, er det kommunalpolitikerne, det er jo ingen, der ved. Jeg tror, det er lidt svært, ikke også? Fordi det der, folk etablerer jo deres virksomhed, hvor de egentlig synes, at det passer ind i det hele. Ja. Og derfor skal man i hvert fald sørge for først og fremmest at støtte op om det erhverv, der allerede er i området med de statslige arbejdspladser inden for forsvar, men også fiskeriet og havnen og de der afledte erhverv, der måtte være. Lad være med at bruge det her dumme ord, udkantsområde. Ja. De skal fokusere mere på, hvad har vi her? Ja, og så måske kalde det bare lokalområder eller sådan noget i den sådan noget, stil. Jeg kan faktisk fortælle dig, det står mig lige, at jeg var med til omkring de der store projekter, man laver i Europa, der hedder TEN-T-projekter med infrastrukturen, der forbinder områderne. Der var det planen, at det skulle slutte i Aarhus, den her infrastruktur. Der fik jeg sammen med en Venstre-kollega, Anna E. Jensen, et ændringsforslag igennem transportudvalget, hvor at infrastrukturen fortsætter til Aalborg og til Hjørring Hirtshals og Frederikshavn, således at den infrastruktur, den forbinder de to store havne, vi har både i Frederikshavn og i Hirtshals. Og det betyder så også, at så kan du søge nogle penge fra de her midler, der er til stede, som igen kan understøtte erhvervsudviklingen og sådan noget. Jeg synes også, der er en ting, som også er forkert i mine ører, når jeg hører politikere og de beslutninger, der bliver taget derinde. I mine ører lyder det, som om de fokuserer mest på de store byer, og især København og Sjælland. Ja. Sådan føler vi det, når vi bor heroppe. Ja. Jeg prøver at fokusere lidt mere på udkantsområder. Det er du ret i. Så vil du blive glad over at høre, at jeg har en lille forening nede i Bruxelles sammen med Bent Benson og Anne E. Jensen, der hedder Provinsforeningen mod Københavneri.
Jo, jamen, Ej, der skal nemlig ske noget i lokalområderne. Ja, vi skal fokusere mere på... Vi skal lidt ud af byerne. Vi kan jo ikke alle sammen bo i byerne som sådan, så det har du helt, det har du helt ret i. Ja. Det er helt sikkert. Så tak fordi du vil være med. Ja, velbekomme. Ikke kedelig, ganske vist. Min far var konservativ, min mor kommunist. Internationale og det røde flag sang jeg for mor. Men så blev far sur og ville høre høje ord. Så stak han mig en 5'er for at synge du danske mand. Og en af Grundtvigs salmer, og der er et yndigt land. Jo, det var en mærkelig blanding, ikke kedelig, ganske vist. Min far var konservativ, min mor kommunist. Nu er de begge borte, det er helt af helvede til. For nu skal jeg til at vælge, hvor det er, jeg hører til. Skal jeg gøre som min far og blive konservativ? Eller tjene kommunismen sag i resten af mit liv? Nej, jeg vælger mig et standpunkt ind imellem slet og ret. Og ender mine dage som socialdemokrat. Ja, jeg vælger mig et standpunkt ind imellem slet og ret. Og ender mine dage som socialdemokrat.